Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal mig og min mor ind i normal at finde 5 ting til hinanden. Vi får 200 kroner hver, og så går en af os ind i normal til at starte med, og jeg tænker, at det starter med at være min mor, og så er jeg bagefter. Ja. Så min mor skal gå ind i normal og finde 5 ting, som hun køber til mig, og bagefter skal jeg gå ind og finde 5 ting, som jeg skal købe til hende. Så jeg skal i gang. Så her, mor, du får en af dem, og jeg får den anden. Ja. 200 kroner hver. Så lad os se, hvad vi får. 200 i normal. Vil du starte, eller skal jeg? Det kan jeg godt gøre. Okay, min mor starter. Så... Men det skal være overrasket. Vi åbner den derhjemme. Ja, vi åbner den derhjemme. Ja. Vi gør det ikke her nogen steder. Vi gør det derhjemme, fordi det er en overraskelse. Ja. Så vi ses, mor. Yes. Nå skal jeg finde ting, der er Pernita brug for lige nu. Lad os se. Som I kan se, det er tæt på juletid nu. Så står alt muligt jule på dag her. Jeg skal lige holde øje, hvis hun ikke er, hun kigger igennem vinduet. Til varm kakao til Pernita, fordi hun kan godt lide at drikke varm kakao, når det er koldt udenfor. Så måske jeg skal også finde nogle skumfiduser til hende også. Er det ikke sød? Julemand. Skumfiduser? Jeg tager den her. Det skal Pernita have. Og den koster 20 kroner. Så har vi allerede fået 2 ting. Det går hurtigt. Det går stærkt, venner. Den her, det skal du få, far, så du kan vaske op derhjemme. Den skal vi op? Ja. Jeg synes heller, vi skulle have en mommeskub. Ej, det er jeg. Vasker allerede i forvejen. Håndtag. Den her, det er også sød til hendes hår, når hun skal have alt muligt maske og skincare. Det er så mange forskellige farver herovre. Er det ikke tid? Skal være den her, eller skal den være... så nu det er Pernitas tur. Så vi går lidt frem og tilbage i min og min mors tur ind i normal. Den var til mig. Det bliver spændende, hvad hun kan finde. Så skal vi ind. Det er dejligt varmt. Det er sygt varmt. Jeg har stået derude, helt lovlig, bare russet. Selvfølgelig. Kør fast. Jeg tager en minikur, fordi jeg skal købe 5 ting. Ej, det her krøllejern har jeg derhjemme. Ha. Nej, det er ikke krøllejern. Plattejern. Jeg tror, jeg tager den her. Det er meget sødt. Det ligner... Hvad hedder det? Bomse. Bamse. Jeg kan ikke udtale det. Og så desværre, når man er lidt snotter i næsen, så det er meget svært at udtale. Og den koster 29 kroner. Så har vi fået 3 ting her. Det går stærkt. Altså mig og min mor, vi er altså halssyge. Jeg er slottet, og hun har ondt i halsen og er slottet. Så ja, jeg er kvartyg, hun er halssyg. Derfor jeg lige snakker måske lidt underligt, fordi jeg var rigtig, rigtig slottet. Juleskab. De her, de er sygt flotte. Ej, de her nerd robes. Nerd robes. Jeg har prøvet at smage dem før. Jeg kunne ikke taste dem på en video, fordi jeg kunne måske til at spise dem, når jeg lige gik ud, fordi ja, det snakker vi faktisk ikke om nu. Den her, det er nogle serum. Det er alt for tidligt, at man skal bruge den her. Måske nogle alle andre hyggelige sokker her.
Men hvilken størrelse? Det er for små. Men hvordan den hænger tilbage, det ved jeg. Jeg ved ikke, hvordan sætter jeg på plads igen. Men der er ikke nogen af hendes størrelse. Det er svært. Det falder bare handsker her. Så vi må finde en anden. Det er derfor, små børn ikke skal ind i normal. Prøv at se det der. Også heroppe. Ja. Selvom du så tester på det der, er det bare... Det er bare jo... Ja. Det er bare lige nummer to tester. Føler mor... Du skal... Ikke noget herfra. Nu. Ej, hvor cute. Ej, de er så cute, dem her. Er kun for 22. Wow. Hvad er det for noget? Overskillet trøje. Er der nogle queenie barbe? Okay, venner. Vi er næste færdige i slutningen her. Men jeg kan finde kun tre varer her. Hvad skal jeg købe til hende med? Oh my god, jeg bliver stresset nu. Det her, det har jeg overhovedet ikke brug for. Jeg skal købe en lipgloss eller et eller andet til mor. Eller et spejl. Jeg føler lidt, at mor, hun skal have sådan en her. Det er sådan en en dupe, en kopi af et mærke, der har været Ruth. Så jeg tænker at købe sådan en. Nummer et ting. Okay. Oh my god. Den her. Det fandt vi i start, men den her, det er sgu mere sådan, så får man også slikkepinden i kop. Og så skummer vi så også. Skal vi ikke tage den her en sted for en anden en? Wow, den her, det er meget kakao power her op på top. Og den her, det er slikkepinden og hvad hedder det? Skumfiduser. Og hvad med den her? Og den her, den er som en chokolade cola med skumfiduser indeni. Det tror jeg lige. Ja, det tror jeg også. Så butter vi fra den her. Eller fra den her til den der. Men vi skal lige sætte den på plads igen. Hvad det? Det ligger bare helt, et helt andet sted, hvor det hører til. Men måske har mor brug for noget neglelak eller andet, fordi hun har en lang, naturlig negl, og jeg vil gerne have, at de skal være lidt farvede. Så jeg tænker at købe en. Og så det er december, så en skyblå to. Det er tre ting allerede. Er der noget? Jeg har købt en lipgloss, så... Eller, man kan sige, det er en lipgloss. Det er det jo også. Lipgloss, lipgloss. Den her? Coca-Cola med olie. Okay. Jeg har andre set for interessere. Måske jeg vil gerne købe ingen tuponetter. Så har vi fire varer her. Så mangler vi kun én varer til hende. Men jeg ved da ikke, hvad skal hun have? Fake Stanley. Men Panetta, hun fik en ægte Stanley i hendes fødselsdag, så skal vi ikke købe noget her. Og det er masser af Haribo. Vingummi. Ej, den her, det har jeg ikke set før. Nu tænker jeg, at jeg skal købe den her i stedet for. Så det passer sammen med kakao-kopper også. Jeg tror, jeg tager den her. Jeg håber, at hun kan lide det. Men jeg har fornemmelse, at hun vil elske det. Så den sidste var, det er den her. Det er hot chocolate mix. Så. Mor, jeg føler, hun har brug for en creme til øjnene.
Så iCream, det er... Ej, så har jeg allerede fire ting. Vi skulle også lige gemme noget, fordi vi køber også... Du kan tage noget ud, og så fjerner du, hvis du fjerner noget. Ja, jeg tænker fjerne. Mor skal have en af dem her. Hun skal... Nej, hun skal ikke have en af dem. Jeg føler, at mor, hun skal have noget for iCom. Det er sådan en face cream. Hyaluronic acid. Ja, det er jeg ikke god til at sige. Jeg tager en af de bagerste. Ka-ching! Nu har vi fire ting, og nu mangler vi kun én ting. Nu står vi i kø, og vi skal betale. Lad os se, hvor meget har vi købet for 200 kroner. Nu skal I ikke være tæt på poser. Det er snede. Så har jeg fem varer her i poser til Panita. Har I lige set dem her? De er så nuttede. Wow. Nej. Så... Du. Ej! Ej, jeg ser dem her. Åh, det hele, det er sådan nogle frugter. Eller det er sådan nogle chokolader, som der former sig til en appelsin. Sindssygt. Guys, jeg har fået noget amerikansk slik med dunks. Der er mere amerikansk slik herovre. Ej, der er alt muligt. Ej, der er japansk slik. Det er sådan noget japansk slik. Guys, jeg fandt noget Skittles. Hvad er det? Skittles originale drik. Det er et Skittles drik. Ej. Vi skal lige se, om der er mere. Så kan jeg jo selvfølgelig vende tilbage og tage dem her. Fordi jeg vil gerne tage dem, men hvad hvis der er noget godt længere hen ad vejen til? Jeg vender op. Nummer 5 ting. Skittles. Og Icon. Og Nylak. Og lip gloss. Det er det. Mor, hun havde i hvert fald nogle store ting. Så jeg. Eller jeg så det selvfølgelig ikke ned i. Men jeg så porten. Den var stor. Så jeg tror, der kunne have købt et eller andet stort til mig. Så lad os komme og betale for alt det her, vi har købt til min mor. Så. Nu skal vi bare sidde og købe. Ja. Så nu har mig og min mor været inde i normal og købt noget. Hun har nok købt nogle store ting til mig. Kan jeg købe nogle par ting? Ja. Det må jeg ikke se. Nej, det må du heller ikke. Mig og min mor, vi er faktisk så dygtige, at vi brugte under 200 kroner. Hun købte sine ting cirka for, jeg tror, 130. Og jeg købte noget for cirka 120 eller 122. Så lad os komme hjem og finde og se, hvad vi begge to har købt til hinanden for normal. For resten kan I gætte, hvilken by vi er i normal. Så skriv det ned i kommentarfeltet, hvis I ved, hvad for et by vi er i her i normal. Vi ses, guys! Slag hjemme! Så vi har delt videoen op i to dele, og I kan se hjemmevideoen her.